Jeg hedder Pape Lundholm, jeg er praktikbruger på Bondlivscenter og vil fortælle lidt om fedttransportation, som er en relativt ny teknik inden for nogle af de områder, man er begyndt at bruge det på, selvom naturen har været kendt i mange år. Vi bruger den og vil gerne være med til at udvikle den, fordi at vi og alle ved, at der kan være problemer med implantater og ting, som ikke er naturlige for kroppen. Og fedtceller, ens egen fedtceller, er ligesom et utransportat fuldstændig ens egen og helt naturligt. Selve operationen er meget, meget enkel i virkeligheden. Man laver en fedtsugning, som er i princippet som en almindelig fedtsugning, den er bare mere skånsom. Og så renser man cellerne op. Det er sådan, at det man får ud af en fedtsugning her, det er, at man ligger hvis man lader det stå, eller hvis man centrifugerer, så kan man se som her, at det ligger sig i tre lag. Der er noget olie øverst, og det er fordi nogle af cellerne de, trods alt bliver ødelagt under fedtsugningen. Og det bliver til olie, det ligger sig allerøverst. Så ligger der de celler, man skal bruge i midten her, og så ligger der blod og vand allernederst. Når det så er renset op, og man tager kun den midterste del, så putter man det ind i for eksempel bryst, det kan også være i ansigtet, som jeg skal vise senere. Og det, der er hele humlen ved det, og det, som har ligesom revolutioneret teknikken inden for de sidste 20 år, det er, at man lægger det ind meget diffust i vævet. Hvis man kan se de her, det bryst herovre, så er der en masse streger for, at man er gået ind med en kanyle og lagt baner på et par millimeter i tykkelse ind, diffust i mange retninger fra hvert hul og i flere lag. Så det ligesom bliver sådan en stor... Over hele brystet. Ja. Man forestiller sig brystet af en svamp, så fylder man bare fedt ind i hullerne der, ikke? Så er der god kontakt til væv og til de blodårer, som skal vokse ind i fedtcellerne. Noget, man har fundet ud af efter man de sidste par årtier, det er, at der sker nogle ting, som man egentlig ikke har regnet med fra starten af. I starten så tænkte man fedtcellerne, som at de gav volumen og ikke så meget andet. Men man opdagede, at de har nogle reparations... det kan reparere væv i det område, det bliver lagt ind i. Det kan være den hud, det ligger henover, men det kan også være selve det fedtvæv, man putter ind i. Og det skyldes, at der er nogle stamceller, som forekommer helt naturligt i fedtvævet. Og de har et potentiale til, at de kan udvikle sig til det, der ligesom er behov for. De er sådan en slags operation, så hvis der er nogle celler, der lider, så bliver de til det. Det kan blive til knogleceller, det kan blive til fedtceller, og det kan også blive til brusk. Så det kan det da være. Jeg har næsten lyst til at flytte ned her på det billede her. Det er, hvor jeg har taget et transplantat. For nogle år siden, så lavede man ret store fjernelser af huden, når man havde modermærkekræft. Det gør man ikke helt så meget længere, men der var der tit brug for at lægge et transplantat på, som er meget tyndere end det hud- og fedtvæv, man fjerner. Så man får sådan et hul, som vi kalder et hejbind. Og det er både skimmende, og det kan også godt gøre ondt, fordi huden der sidder helt fast på muskulaturen. Der har vi gjort det, at vi fjernede den midterste del af arret, så har vi lagt fedt ind samtidig. Og det op, man kan sige, at det reparerer det transplantat, som ligger henover, som jo ikke er normalt ud. Det er, det bliver noget hårdt, og det bliver rynket, og kan have tendens til at danne sår. Og de her fedtceller, når de kommer ind under, udover, de ligesom beskytter, de ligger ind, lægger sig ind som et glidelag, sådan, så det hud, der ligger, det nye transplantat, det har noget at glide henover, og ikke bliver så slidt. Så sker det også med noget med selve transplantatet, at det bliver mere blødt, og det bliver mere sundt, simpelthen. Og det kan man helt konkret mærke på sådan et transplantat, når man har behandlet det på den her måde. Så bliver det meget fint blødt, ligesom sådan lækker babyhud nærmest. Hvor det før har været sådan noget rynket lidt hårdt nu. Og hvis vi går herover til det her, det er en patient, som har fået behandling af rand under øjnene. De er ikke så tydelige på det her billede, men man kan se, at hun er sådan en lille smule affladet foran på kindbenet. Hun ønskede noget volumen der. Og det har vi gjort, hvor man kan se det nederste billede her, man har fået lidt mere kindben her. Og de her rand under øjnene er blevet klart mindre. Udover det, nu hun havde ikke så mange sådan pigmentforandringer, men der er mange, der får sådan nogle pigmentforandringer med alderen. Og de kan også faktisk blive bedre af, at man lægger fedt ind under. Der sker et eller andet forøgende med huden, som man ikke helt har overblik over, men man ved, det sker. Og man ved også, at det sker med for eksempel strålebehandlet hud, som kan blive sundere, og nogen siger, at det kan fuldstændig blive til normal hud, efter godt nok nogle gange med fedttransplantation, men stadigvæk.
noget revolutionært på den måde. Det er der ingen andre behandlinger, der kan. Her har en kvinde ønsket at få sløret sådan nogle meget tydelige vener, som nogle specielt slanke kvinder kan have på hænderne. Der er lagt fedt ind omkring i laget mellem senerne og så huden. Og det har gjort to ting. Den ene det er, at det ligesom har lagt det her glidelag ind og fyldt op der, hvor der manglede noget. Og den anden ting det er, at det på en eller anden måde har fået de der vener til at skrumpe, så de er blevet mindre fremtrædende. Fedttransplantation bliver også brugt til brystforstørrelse. Det giver ikke helt det samme brystforstørrelse, som silikone gør, men det giver hos nogen lige præcis det resultat, de ønsker. Og det er tit bedst hos kvinder, som i forvejen har fået sådan lidt ridebukser eller lidt for store lår, hvor de i virkeligheden gerne vil både have lidt fedtugning, men også ikke gerne en brystforstørrelse. Og mange af de patienter, som ønsker det her, er nogen, som bare lige har mistet det en halv skål eller en hel skål, da de ammede. Det er en af vores patienter, hvor man efter en behandling, det her det er 3 måneder efter behandlingen, hun har fået sprøjtet 300 ml ind, og man ved, at noget af det, man putter ind, det er fedt, men der er også en del af det, som er vand, og så er der noget, trods alt en lille smule olie i, også fra døde fedtceller. Så alt i alt, så sker der altså tab af det her transplantat, man putter ind. Man oplever, at man lige efter operationen har store bryster, og den tilvækst, der ligesom er kommet, den halveres efter de første 3 måneder. Og derefter plejer det at være nogenlunde konstant. Og det, som de fleste siger, det er, at det, som de er glade for, er den her skift i deres form, hvor de før var lidt brede for neden og manglede lidt volumen for oven, at det er løftet simpelthen. Og så deres fornemmelse af hele deres krop generelt simpelthen bare er blevet bedre, selvom det er mindre ting, man laver, end hvis man fx lægger silikoneimplantater i. Ja, vi arbejder her på Botlivs Center med at gøre de her teknikker bedre, fordi man vil jo selvfølgelig gerne have, at fedtet det overlever så godt som muligt, så man ikke spilder noget, og at man ikke behøver mere end én operation i det her set. I fremtiden der bliver det noget med, at som det er nu, kan man jo kun tage noget fedt, når der er noget. Og det kan da godt være, at det på et tidspunkt er muligt at dyrke fedtceller i laboratorier, og så man også kan behandle folk, som er meget tynde, men der er det ikke. Då vill jag väldigt gärna höra lite mer om fjärnelse av implantat och behandling med egna celler. Ja. Det lyder mycket intressant. Ja, det här det är en av våra patienter, som var sådan set tilfreds med sin bryststørrelse, men hun synes, at de så unaturligt silikonagtige ud, så at sige. Og det var specielt den her kavalergang, som fremtræder meget sådan bombastisk og som en på altså i teenageårene, ikke. Og hun var lige omkring 40 og synes simpelthen bare ikke det så naturligt ud i forhold til hende. Så hun ønskede at få fjernet dem, og de var på 375 ml, så det er umiddelbart jo mere end man kan opnå med en fedttransplantation, for det er cirka sted mellem 100-125, måske 150 ml. Så vi forberedte dem på, at det kan godt være, at der skal et par gange til, og det endte også med at blive 2 gange. Men der er den... Foretagte autolog fedttransplantation i forbindelse med at du fjerner jo, er det i samme operation? Det er samme operation, ja. Og der er faktisk den fordel, når man fjerner et implantat, så er der sådan det, man kalder et kapsel. Det er sådan noget hårdt bindevæv ude på selve silikonimplantatet, som gør, at man kan lægge... Det har en god blodforsyning, det her kapsel, og det er faktisk en fordel, fordi når det har bedre blodforsyning end for eksempel fedtvæv, som ikke har særlig god blodforsyning, så er der flere af de her fedtceller, man transplanterer, som overlever. Så det giver ofte et bedre resultat, når man faktisk fjerner silikoneproteserne samtidig. Slutresultatet kan man se, at hun ligner sin alder. Hun er en flot kvinde, og hun har en pæn barm. Den ser næsten ud til at have samme størrelse, som hun havde før. Den ser bare mere naturlig ud, og den føles mere naturlig, og hun er rigtig glad for resultatet. Det ser fantastisk ud.